Åh, for helvede, jeg tror, det er en lort. En jungle, er det ikke bare sådan stå med træer og edderkopper og sådan noget, sådan lidt farligt, ikke? En jungle, er det ikke sådan noget med klima, sådan noget klima der? Ecuador, er det ikke den der vand, man drikker? En lian, er det ikke en kat? Lian, er det ikke sådan noget, man måler med? Det er sgu da ikke engang et ord. Nå, lian, det er sådan en fuglerace, ikke skatter? Kære divær, velkommen til junglen. Er I klar? Woo! Kom med her, divær. Jeg kan se, at jeg har misforstået dresscoden lidt her i dag. Altså, de andre har taget sådan noget antilope på. Nå, divær. Nu er det blevet tid til junglens første udfordring. Så kig jer omkring. Hvad synes I, deler jer op? Hvad mener du? Jeg kigger mig rundt omkring, og så ser jeg, at det nok bliver blondiner mod brunetter, og jeg tænker, fuck yes, det er bare dem, jeg kan allerbedst med. Jeg kan ikke en skid med det andet hold, det gider ikke være en del af det. Den, jeg håber mindst, jeg kommer på hold med, det er Caroline. Altså, fucking klar. Jeg kan også spørge en anden. Hvad, Caroline? Altså sådan en forfarver? Helt rigtigt, Caroline. Det her er blondinerne mod brunetterne, og vinderen får chancen for at komme med til årsfesten på Mulernes Legatskole. Men du og jeg, Sidney, vi har jo et lille problem, for da jeg lavede de her hold, der sad du altså med en blond kloppe. No way! Det sker bare ikke. Min verden den går bare i stykker lige nu. Jeg er kvalme og alt muligt. Altså, jeg har et problem med det. Altså, lige siden jeg var ung og sådan noget, ikke? Og i folkeskolen, der har alle mine venner altid været blondinerne, og jeg ved godt, det kan lyde som sådan en bagatelle for nogen, men men det er virkelig bare et problem, og det er sgu serious business, når det gælder mig, og det beklager jeg sgu. Det er ikke for at lyde sådan. Og ja, det er selvfølgelig all love til jer. Det er bare en principsag ved mig og min fortid. Ja. Sidney, valget er dit. Vælger du at kæmpe sammen med blondinerne, eller tager du hjem efter 2 minutter i jungle? Jeg har taget mit valg, gutter, og det er fucking serious det her. Det rammer mig dybt ind i, så jeg er sgu ude. Jeg tager hjem nu. Oh my god, skatter, nej! Oh my god! Alle kan blive fristet af et eller andet. Hvor langt vil du gå for det, du vil opnå? Hvad kan friste dig? Måden du kan sige nej. Er du måske fristet til at komme til Annems restaurant? Du behøver ikke være en diva for at komme.